I Karise syd for København bygges der på Permatopia, et nyt bæredygtigt landbrugsfællesskab. 90 økologiske bygninger, et fælleshus og et forsyningsanlæg, der skal levere varme til de 200 indbyggere, skal bygges på 2 år med stort fokus på bæredygtighed. Det er vigtigt ikke at opbruge begrænsede ressourcer på kloden af hensyn til de kommende generationer. Varmen fra forsyningsanlægget og koldt brugsvand vil blive ledt ud til de enkelte huse ved hjælp af Flexalink-tilslutninger og rør produceret af Thermaflex. Det er en bæredygtig netværksløsning, der har stærkt fokus på miljø og som kan installeres effektivt og hurtigt, og derfor passer perfekt til Permatopia-projektet. Jeg kan godt lide, at det er bæredygtigt, det kan genanvendes, samtidig med, at det er meget fleksibelt og nemt at arbejde med. Thermaflex har på forhånd tilpasset de nye vandvarmerør og samlinger, for at installationen på pladsen sker hurtigst muligt. Rørene ankommer nummereret til pladsen, hvor hvert nummer passer til et husnummer, og installatørerne kan ved hjælp af en arbejdstegning se, hvor hvert enkelt rør hører til. Det betyder, at færre rør skal samles på byggepladsen, mindre opgravning og en meget hurtigere installationsproces. Det er fleksibelt og nemt, og får det hele sat sammen, kan man sige, ikke? Og leveret, så det gør vores opgave nemmere, og vi sparer tid på det. Samlingen af 2 flexlinkrør er hurtigt klaret. Kablerne fra svejsemaskinen tilsluttes de 2 stik på elsvejsemuffen. Og kort derefter er samlingen udført. Samtidig gør de fleksible og lette flexlinkrør installationsarbejdet lettere for installatørerne. Det betyder, at vi skåner vores ryg, og det betyder, at det går hurtigere, og det hjælper os. Flexalinkrørene har fokus på miljø og bæredygtighed ved at være cradle-to-cradle certificeret. Ingen materialer i produktionen er derfor skadelige for miljøet, og det er muligt at opgrave og genanvende rørene. Det er vigtigt i Permatopia. Det er ikke sådan, at det bare her nu. Det handler om vores behovsopfyldelse, men også at alle kommende generationer kan få opfyldt deres behov for et ordentligt liv, ikke?